Vi skal prøve at se nærmere på, hvordan man kan feede en linær model til nogle måldata. Og til det formål, der skal vi prøve at se på et eksempel, der hedder, at vi vil gerne lave en model, der siger, at y er lige med en eller anden konstant, lad os bare kalde den a, plus en anden konstant b gange x i tredje. Og den model vil vi gerne have til at passe med et sæt af måldata, som jeg skriver op hernede. I sådan en standard sileben. Vi har målt med forskellige x-værdier 0, 1, 2 og 3. Så vi har altså fire målinger at gøre godt med, og vi har to ubekendte i vores model. Og de værdier, vi har målt, det er så for x lige 0, har vi en y-værdi på 1,1. Så har vi en værdi på 1,2 her. 1,8, og den sidste bliver så 3,6. Og så skal jeg prøve at se, om vi kan finde ud af, jamen, hvad skal A være, og hvad skal B være, for at de her målinger passer bedst muligt med vores observationer. Så det vi kan starte med at gøre, det er, at vi kan egentlig prøve at indsætte alle de her størrelser i ligningerne, så vi altså får fire ligninger med to ubekendte. Sådan der. Så lad os prøve at se, hvad vi kan hitte ud af med det her. Den første ligning, der sætter jeg x lige 0 ind, og jeg sætter y lige 1,1 ind. Så ligningen kommer til at se ud på den her måde. Det er altså den her op, jeg tager udgangspunkt i. Så vi har 1,1 skal være lige med, og så har vi a, en størrelse vi ikke kender, plus b, kender vi heller ikke, gange med, og så x i tredje, vil sige 0 i tredje. Og regner vi lidt på det her, så får vi ligningen til ud på den her måde med, at 1,1 skal være lige med a. Så det er hele vores første ligning. Så langt så godt. Den skriver jeg lige herover. Så bliver der lidt bedre plads. Det næste vi ser på, det er så x lige 1 og y lige 1,2. Og så vil jeg gerne have, at I skriver værdierne ind på de her felter, hvad der skal stå de forskellige steder. Sådan at vi har en konstant herover, skal være lige med a plus b, og så gange en anden konstant herover. Det får jeg lige et øjeblik til at gøre. Hvis vi følger modellen fra før, så skal vi have y-værdien til at stå herude, så den skal have en værdi på 1,2. Og b-værdien herover, det skal være 1 opløftet i tredje. Det er også bare et tal, så det vil være værdien af de her to. Så skriver vi det pænt op, så har vi 1,2 lige a plus 1 gange b. Og så kan vi ellers bare fortsætte med, at 1,8 skal være lige med a plus, og så har vi 2 i tredje gange b. Og det skriver jeg lige fuldt ud her. Og 2 i tredje, det er 8. Og så den sidste, så er 3,6 skal være lige med a plus b gange med 3. I tredje, 3 i tredje, det er 27. Jeg har lige byttet om på 27 og b herover. Men det vi nu har fat i, det er fire ligninger med to ubekendte. Og det kan vi starte med at skrive op på matrixform. Så hvis jeg gerne vil have skrevet ligningerne op her på matrixform, så laver jeg først en matrix, hvor der er plads til at have alle koefficienterne i. Så skriver jeg de to ubekendte herover, og så slutter jeg af med at lave plads til nogle flere tal herover. Og så vil jeg gerne have, at I får fyldt værdierne ind her de rigtige steder, så den første ligning kommer til at stå her. Første række, anden ligning, anden række, og så en tredje række og fjerde ligning, fjerde række. Så der bliver et par felter
I kan skrive værdierne ind i. Vi nøjes bare med værdierne for de to første ligninger. Og så fylder jeg resten ud bagefter. Det får jeg også lige lidt tid til at gøre her. Godt. Så skal vi ellers bare have fyldt resten af værdierne ind. Eller vi kan egentlig lige starte med at fylde værdierne herind. Det første vi lægger mærke til, det er, at der står 1,1. Der skal være lige med a. Så 1,1 kan vi skrive herover. Og så står der egentlig 1a her. Plus 0b. Og det er så koefficienterne, vi skal samle herop. Koefficienten for a skal stå først. Så der kommer til at stå et ettal. Og på den her plads skal der stå 0. Så langt så godt. Tilsvarende kan vi tage fat i 1,2 herover, skrive i det her felt, og så har vi 1 gange a og 1 gange b, så vi kan skrive 1 eller 1 begge steder i de her to felter, og så kan vi ellers fortsætte. Så kan vi tage koefficienten for a hernede, det er også et ettal, det er den også i den sidste, og koefficienten for b, det er 8, der bliver ganget på her, og 27, der bliver ganget på hernede. Så fik vi fyldt koefficientmatrisen ud, og så mangler jeg bare de sidste to værdier herover i B-matrisen. Det var så 1,8 og 3,6. Så det vi har fat i nu, det er fire ligninger. Med to ubekendte. Og det er også det, vi kender som et overbestemt ligningssystem. Og ofte så vil vi vælge at navngive ligningssystemet sådan, at den første matrix herover, den hedder A. Det er vores koefficientmatrix. Så har vi nogle ubekendte værdier. Det var dem, der stod hernede. Vores A og B værdier. Og så har vi endnu en vektor med de her koefficienter herover. Og når man har ligninger på den her form, og man skal finde en bedst mulig løsning til det, så vil vi typisk komme til at finde det, der hedder en mindste kvadraters løsning, som man kan finde ved hjælp af et udtryk, jeg lige viser jer lige om lidt. Men udgangspunkt er, at man har ligninger på den her form, og så skal man ellers se, om man kan slippe af med de forskellige ting. Og det man gør, det er, at man kan finde den mindste kvadraters løsning, som vi kan kalde x stjerne, som er givet ved a transponeret gange med a, og det her skal så i minus første gange med a transponeret gange med b. Og den måde, jeg finder ligningen her på, det er at tage den her op gange a transponeret på først. Så bliver den til a transponeret a gange x i med a transponeret gange b. Og så skal jeg a med den her størrelse, og det gør jeg ved at gange med den inverse til a transponeret gange a. Det er den størrelse her, og så har jeg en løsning. Og stjernen hernede indikerer så bare, at det er den mindste kvadraters løsning til det. Men lad os prøve at starte Matematica op og se, jamen, hvordan kan vi egentlig løse det her problem i Matematica. Så nu får vi lige startet programmet. Vi tager et nyt dokument, og jeg skal lige have rettet det til, sådan at vi kan se, jamen, hvad sker der inde i dokumentet. Sådan der. Så for det første, så skal vi have stillet de her matricer op. Og det kan vi gøre på forskellige vis. Jeg vælger bare at taste dem ind direkte. Og koefficientmatricen, jamen, det er den, jeg taster ind nu. Og fordi der var en vis system i værdierne, så kan I huske, hvordan de ser ud. Og så lige for at teste, at jeg har skrevet rigtigt, så vil jeg gerne lige se, at det er stillet ordentligt op.
Og så kan vi genkende, at den her matrix, den har vi set før. Så er vi faktisk okay med videre. Så B-matrisen. Det er den, der skal tastes her. Og det er egentlig bare på samme måde, det egentlig foregår. Og igen for at teste, om jeg har tastet rigtigt, så bruger jeg lige matrix form til at se, jamen det ser faktisk ud, som jeg gerne vil. Og vi kan jo vælge at prøve at se, om vi kan sammenligne de her to ting med det, jeg har i Mathematica. Jeg kan se, at der står et tal ned langs første kolonne i koefficientmatrisen. Det gør der også her. Og så 0, 1, 8 og 27. Det er så det, der står her i anden kolonne. Så det passer fint. Og tilsvarende i b-vektoren. Det er også de samme værdier, der står der. Og så skal jeg så prøve at se, om jeg kan finde den her mindste kvadraters løsning. Jeg kan bare kalde den x star. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at taste ind inverse, og så så skal jeg tage den transponeret af gange med a. Og så skal det ganges med den transponeret af a. Jeg skal lige have ganget rigtigt. Det skal jeg så gange med b-vektoren. Og så ser det ud til, at der er et eller andet, jeg har tastet forkert. Det er fordi, jeg skrev det som enkelt ager, det skulle være dobbelt ager. Og det, jeg har nu, det er så faktisk en løsning til det. Og hvis jeg så får skrevet den op på matrixform, så er den første værdi heroppe, det kan jeg se, det var min a-værdi. Og den nederste værdi, det er min b-værdi. Og så kan jeg prøve at plotte for det første de målinger, jeg har som udgangspunkt. Og derefter kan jeg prøve at plotte den funktion, vi nu har fittet til at se, jamen passer det rent faktisk godt. Så først så laver jeg en ny liste med mine målinger. Så det er først x-værdi, og så y-værdi. Det er lige mere for at ramme rigtigt. Så nu er det til x lige 2, og så har vi x lige 3, og er det 3,6 her. Det var målingerne. Så kan jeg lave et listplot med vores målinger. Og så kan vi se, om de ligger på den kurve, der er vist her. Så langt så godt. Og så kan vi så prøve at lave et plot over samme område, men med en funktion, der hedder a plus b, og så x i tredje. Og så skal vi have fortalt den, jamen, hvad er a? Og a, det skulle være den første værdi i den her x star. Og b skulle være den anden værdi. Sådan der. Og så skal vi plotte den fra x lige 0 op til x lige 4. Altså bare sige fra minus 1 til 4. Så har jeg lige en skærm, der hopper rundt. Godt. Det jeg kom fra, det var noget med fra minus 1 til 4, og så skal jeg lige afslutte den her rigtigt. Godt. Så fik jeg plottet funktionen her, og så mangler jeg egentlig bare at sætte mine målepunkter ind på den anden. Det kan jeg gøre ved hjælp af den her show. Kommando. Og så får jeg følgen ud. Og så kan jeg faktisk se, jamen, hvor ligger de her målinger, og det stemmer ret fint overens. Og så lige for at gør det en anelse tydeligere, jamen hvad der er hvad. Så kan jeg gøre punkterne røde og sætte point size på 0,01.
lidt linetand større, så kan man bedre se, hvordan det egentlig passer med kurven, og det ser ud til at passe rigtig fint. Så det her, det er et eksempel på, hvordan man kan lave et linært fit til nogle målinger, og se, at det rent faktisk passer sammen.